Gør det lidt vanskeligere, fordi når underlaget skifter, så kan det være sværere for robotten at finde linjen. Den drejer til højre igen. Og så kommer rampen, så skal vi se, om den også kan bremse. Jo, det går da meget godt. Der fik den overstået rampen. Og ja, den sætter kurs mod målet. Det ser ud til at gå udmærket. Nu skal vi se, om der er strøm nok til den. Det kan jo ske, at vi løber tør for strøm, inden vi når målet.